I Viking bruger vi naturgummi i slidsålerne, noget der tilfører sålen ekstra slidstyrke og fleksibilitet. En sål i dette materiale føles noget blødere og giver derfor endnu bedre greb i glat og ufremkommeligt terræn. Til børnesko bruger vi Max Grip, der laves af gummi, fordi gummi efter vores erfaring har bedre greb end andre materialer på is og sne. Til vores performanceprodukter har vi udviklet UGC, Ultimate Grip Concept. En slidsål, der kombinerer stabilitet og greb med lav vægt og slidstyrke. UGC blev oprindeligt udviklet til jagtstøvler, men bruges nu også til vores performanceprodukter, hvor ekstremt godt greb er vigtigt. En afstivet overdel i nylon sikrer stabilitet gennem hele trædefasen for hele foden. Støddæmpende EVA-pude placeret i sålens stødzone hælpartiet. Flexizone giver den fleksibilitet, en jagt- og bjergstøvle behøver. Mellemsål i letvægtspolyuretan. Mellemsålen er lavet med høje afstivede kanter for at give maksimal stabilitet og beskyttelse i ujævnt terræn. Den har også en stødabsorberende effekt, hindrer vridning og giver en naturlig gang. UGC-slidsål giver med sin bløde gummiblanding kombineret med et unikt gribemønster fantastisk godt greb på glat underlag.